starter vi lige filmen her. Og her der har vi Michael Hansen, han er kommet her. Og så nettet. Og vi er lige gået herind, fordi det går fuldstændig af kurven vejret udenfor. Og så her. Se vejret her, det er godt nok. Og så se her, det her det er inde i hangaren. Prøv at se her, hvordan det regner inde i hangaren. Det er helt vildt. Hold da kæft, mand. Så nu står vi herinde og venter. Nå, det er den måde, du får motorer på, hva'? Så, hold da op. Det ser godt nok vildt ud derude. Ja,